Og så siger kommentatoren, nu har Danmark meldt sig ind i kampen. Det er en floskel. Og nu er der det ved passagen, at det er en antropologisk og teologisk klassiker. Der er noget, der kan gå galt i passagen. Altså, der er noget omkring medlemskab, eller det at være med, som er ved at ændre sig. At melde sig ind, det er det, jeg mener, at der ligger i den her våde floske. At melde sig ind vil sige, at komme med initiativ, at ville noget, at kaste noget ind i tingene, og ikke bare være til stede. Og det, jeg siger, det er, at det ikke bare i passagesituationerne, det er noget, der hele tiden foregår. Selvfølgelig sker der også noget med arbejdsmarkedet, men vi får mere og mere med arbejde at gøre, hvor vi hele tiden skal udvikle det nye. Hvor vi ikke længere kan spørge vores chef, hvordan skal jeg gøre? Når vi kører drift, som man siger, eller gentagelse, så kører vi i det gamle system, og når vi skal udvikle, når vi skal lave noget nyt, når vi skal have tegnet nye skabeloner til at tegne af efter, så laver vi projekter. Det betyder nogle nye nedslidningsformer, nogle nye stressformer. Her får man en nedslidning, der i højere grad handler om ubestemthed. Epidemibekæmpelsens historie, socialforvaltningens historie, dansens historie, fodboldsystemernes historie, virksomhedernes historie. Altså 10 forskellige områder, hvor for at prøve at vise, hvordan de udvikler sig nogenlunde synkront i løbet af det 20. århundrede. Det, der lidt bliver opgaven, det bliver at finde ud af, hvad er det for en orden, der er i det, som set fra det gamle system ligner kaos.